Goddag og velkommen til modulet om fotoner og Bohrs atommodel. Der er måske lidt dumt at have den der. Vi skal snakke om fotoner. Det en foton er, det er egentlig at betragte en lysstråle som en partikel. Og lysstråler, husk, at vi ligger på det her elektromagnetiske spektrum. Men en lyspartikel kalder vi altså en foton. Fotoner, de kan så have alle de her bølgelængder eller frekvenser, som vi har set på det elektromagnetiske spektrum. Det bevæger sig med lysets hastighed, og derfor gælder bølgeligningen med lysets hastighed også. Så derfor har de fotoner, vi har, de har altså kun de spektralfarver, hvis der vi tænker på det synlige spektrum af det elektromagnetiske spektrum, så vil de kun have de her spektralfarver, der ligger på det. Så at opleve en eller anden blandingsfarve, det kræver altså flere fotoner for at få de her blandingsfarver. Men hvordan giver det så mening at snakke om en foton som en partikel, når vi jo ved, at lys interfererer og dermed har udbredt bølgeadfærd? Jo. Vi indfører den her idé om en bølgepakke, så vi betragter sådan set fotonen som værende sådan en pakke af en bølge, sådan så en strøm af fotoner fra en eller anden lyskilde kunne se sådan ud, bup, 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 bup. Så kommer der en foton, to fotoner osv. Og hvis I nu tænker, at det her det ligner noget, vi har haft med stående bølger, så tager I ikke fejl, og det skal vi også se, når vi arbejder med atommodellen. En vigtig formel, vi skal bruge i dag, og som er en af de vigtige ting, vi har fra i dag, det er den her fotonsenergi, som er givet ved H gange F. Og H, det er altså en konstant. Det er Plancks konstant. Altså 6,63 gange 10 minus 34 joule gange sekund. Og vi husker, at frekvensen, den hedder jo hertz. Og hertz er 1 over sekund, altså sekund i minus første. Så når vi ganger sekund i minus første med den her, så går sekund ud med sekund i minus første, og så står der joule tilbage. Så får vi energien i joule. Alternativt så kan man omskrive sin formel til at isolere F-frekvensen. Hvis man kender energien, så vil man gerne finde frekvensen, så kan man gøre det sådan her. Tilsvarende så kan vi også huske, at da vi har bølgeligningen som for fotoner, hvor hastigheden er C, gælder det her, så vi kan altså omskrive frekvensen til at være lysets hastighed divideret med bølgelængde, og det kan vi jo så sætte i stedet for frekvensen i vores fotonenergiformel, og så får vi altså fotonets energi er givet ved Plancks konstant gang lysets hastighed divideret med bølgelængden. Og der kan man så også isolere bølgelængden ved at gange den over på den anden side, og så skrive fotonenergien ind under her. Yes. Der er selvfølgelig tale om enormt små energier. Og det kan vi jo se på størrelsen af Plancks konstant 10 i minus 34. Det er virkelig langt ud, ikke? Virkelig lidt. Så derfor regner vi ofte energier, elektronenergier om til størrelsen elektronvolt i stedet for joule. Og en elektronvolt er den energi, en elektron får, når den gennemløber et spændingsfald på 1 volt. Så hvis der var et spændingsfald fra det ene hul i kontakten, stikkontakten, til det andet hul i stikkontakten, så vil en elektron få energien 1,602 gange 10 minus 19 joule. Og det er faktisk fordi det her, det er det, der hedder elementarpartikelladningen. Og volt, det er hvor meget energi en ladning får, og det her, det er altså hvor meget ladningen er på en elektron i Coulomb. Men det vil sige, at når en elektron den løber fra, gennemløber et spændingsfald på 1 volt, så har den energien 1,602 gange 10 minus 19 joule. Så det er altså en elektronvolt. Her er der lidt, hvordan vi regner fra elektronvolt til joule. Det vil sige, at hvis der vi har energien her i elektronvolt, og vi har 914 elektronvolt, så skal vi gange med omregningsfaktoren her. I kan se, at hvis jeg dividerer den derover, så står der, at 1 er lige med 1,602 gange 10 minus 19 divideret med joule per elektronvolt. Så derfor må jeg altid gange med 1. Og så får jeg så skiftet det her enheden ud. Elektronvolt går ud med elektronvolt, og tilbage står der joule. Her er der lidt formler, hvis der er, man kan se, at jeg kender energien i elektron i joule, og skal regne den om til elektronvolt, så kan jeg gøre sådan her. Og omvendt, hvis der er, jeg kender energien i joule, og skal regne den om i elektronvolt, så kan jeg gøre sådan her. Så det er lidt eksempler. Godt. Det, som det egentlig handler om, det er, at der vi skal snakke om, hvordan udvikles atommodellen, som vi ser den i dag. Tidligere havde man jo kendt til, at et atom, det var en neutral, den havde en neutral ladning, men vi havde fundet ud af, at der var en masse egenskaber omkring elektroner, som var bundet til de her atomer, de havde jo en negativ ladning, så derfor havde vi en opfattelse af, at hele atomet måtte bestå af elektroner, plus noget, der var lige så meget ladet som det, og der havde vi først den her Thomsons model, som altså bliver kaldt rosinkagen-modellen, hvor der er, man betragter, at
at elektronerne så er rosinerne, og resten af atomet er så kagen, den ligger i, som så har lige så samlet stor positiv ladning, som elektronerne har sammenlagt. Så kommer Rutherford på banen, og det han gør, det er, at han beskyder sådan en guldplade, altså en tynd folie af guld, beskyder han med alfa-partikler, det vil altså sige heliumkerner uden elektroner. Det er et kernehenfald, man kan få frem. Og ved at skyde det, den her guldplade, det her guldfolie med de her alfa-partikler, så opladede Rutherford, at det meste af guldatomerne var tomme. Der var simpelthen ikke noget. De fleste af alfa-partiklerne røg simpelthen direkte igennem den her folie, man beskød. Man kiggede sådan rundt om for at se, hvor røg de der alfa-partikler hen, og så kunne man så se, hvor de alfa-partikler røg hen på nogle fotografiske plader, man havde stillet op. Og man kan jo gå ind og kigge på de her Wikipedia-links, hvis der er, man læser noget mere om det, så kan man så se eksperimenterne, hvis man har lyst. Men nogle af alfa-partiklerne ramte altså noget, der var rigtig hårdt. De blev simpelthen røg ind, og så ramte de et eller andet og røg ud i alle mulige forskellige vinkler. Og det betød altså, at de havde ramt noget, der havde en masse i samme størrelsesorden som alfa-partiklerne. Jeg skal tænke på en bil, der rammer en lille sten, der ikke vejer noget som helst, så ryger den der lille sten af helvede til. Hvis en bil rammer en bil, der er ligesom i samme størrelsesorden, så vil de skubbe til hinanden, så bliver de sådan, altså skubbet rundt, ikke? Så hvis der man skal have sådan en alfa-partikel, som jo er to neutroner og to protoner, til at ændre retning væsentligt, så skal den have ramt noget, der er næsten samme størrelsesorden, som, altså samme masseorden som den selv. Så det kan altså ikke have været en elektron. Det må have været noget, der er oppe i størrelsesorden, de her par tusind gange større end elektron. Og en proton vejer altså 2000 gange en elektrons masse. Det har været, den har ramt en proton. Så det eksperiment får Rutherford til at tænke, det er, at atomets masse er lille og samlet i meget tætte områder. Så der er altså en meget lille masse, altså meget af atomets samlede masse ligger i en tæt lille kerne, og resten af atomet er sådan set tomt. Det er det, der han tænker her. Og det er sådan umiddelbart, man så tænker videre, det er jo, at så har man så elektronerne, der bevæger sig i sådan nogle baner rundt om kernen, ligesom planeterne bevæger sig rundt om solen, og ligesom månen bevæger sig rundt om jorden, at det er sådan nogle bundne baner. Men det ville jo sådan set, hvis man tænker videre over det dengang, og det gjorde man jo selvfølgelig, medføre, at modellen var ustabil. Det vil sige, den forudsiger, at hvis man skal have elektroner, der ligger og roterer som sådan nogle som sådan nogle bundne satellitter til planeten, ja, så er de faktisk accelereret. Og det at være et accelereret elektron betyder, at man har en variation i det elektriske felt. Og hvis man har en variation i det elektriske felt, så inducerer det, det har jeg haft om induktion i folkeskolen, så inducerer det et magnetfelt. Og hvis man har varierende magnetfelt, så inducerer det et elektrisk felt. Og det er faktisk det, vi kalder elektromagnetisk stråling. Det vil sige, at hvis der er en elektron, der ligger og er bundet i sin bane på den her måde, hvis man skal tænke det på den måde, så skulle den sådan set udsende elektromagnetisk stråling. Og vi har jo lige regnet ud, at en elektromagnetisk stråling, altså en foton, den har en bestemt energi. Så derfor skulle elektronerne altså miste energi, hvilket vil sige, at det gør ting, der roterer rundt om noget, ved at blive kommet tættere og tættere på. Og det skulle de altså gøre, indtil de blev opslugt af kernen, og så ville det altså ikke være stabilt. Så ville atomet altså forgå på en eller anden måde, eller der tilstand langsomt. Men det passer jo så ikke med vores almene oplevelse af de mange atomer omkring os, som jo netop er stabile. Så derfor kommer Bohr på banen her, og det er her, hvor kvantespringet sådan set foregår. Han gør netop op med det her planetbane-element af Rutherfords model og foreslår, at elektronernes baner, i stedet for at tænke som energitilstanden. Det var det sådan set også i Rutherfords model, men han vil gerne have, at de bliver beskrevet som planetbaner. Men det er energitilstande. Men de her de er ikke nødvendigvis forbundet med en bevægelse. Bohrs model foreslår to antagelser om atomernes energitilstande, og det er jo sådan egentlig kun om de her elektroner, der er bundet til atomet, ikke? Så atomet, det vil sige de elektroner er bundet til atomet, de kan kun eksistere i bestemte tilstande med en bestemt tilhørende energi. Og lidt mere teknisk, så er det sådan her. Og det er sådan set en kvantiserende ting, og den snakker vi om lige om lidt. Atomet kan kun skifte tilstand ved absorption eller emission af en foton med en energi, der netop svarer til energiforskellen mellem de to atomtilstande. Det vil sige, et atom vil absorbere stråling, fotoner, der kommer ind med nogle bestemte energier, som netop svarer til, at
de elektroner, der er bundet af atomet, springer fra en energitilstand til en anden energitilstand. Tilsvarende, når de springer fra en energitilstand længere ude ned til en lavere energitilstand, så vil de udsende en foton, der netop har energiforskellen mellem den ene tilstandsenergi og den anden tilstandsenergi. Og den energi, det er den energi, som fotonet har. Og det er grundlaget for det, vi skal snakke om det næste stykke tid, hvor der er, vi så begynder at bevæge os over i atomlære og kerne. Altså de her konsekvenser er, at atomer så kun kan have de her enormt bestemte energier. Der er kun de her energitilstande, nu er det elektronerne, de bundne elektroner, vi snakker om, det har kun de her bestemte energitilstande, og ikke andre. Det svarer lidt til, at en bil kun kunne køre 20 km i timen eller 50 km i timen, og ikke nogen andre hastigheder, ikke noget midt imellem eller noget som helst. Enten 20 eller 50, færdig slut, der er ikke andre. Det er jo en absurd tanke på et makroskopisk niveau. En måde at forstå den her idé om de her sådan diskrete, altså de her specifikke energitilstanden, er at tænke på stående bølger. Og her kommer vi tilbage til de her stående bølger, der kun opstår ved bestemte såkaldte egenfrekvenser. Altså at hvis der vi kigger på en streng, så er det kun nogle bestemte, ved en bestemt længde af strengen og en bestemt bølgehastighed på strengen, så er det nogle bestemte frekvenser, der medfører stående bølger. Og det er sådan set lidt det, Bohr han tænker på. Og her kan man kigge på stående bølger af en anden cirkelformet snor rundt om et eller andet. Og det kan man se noget mere om, hvis der er, man synes, det er interessant ved at klikke på den her video og se det. Men det er sådan set det, der starter op for hele den her kvantiseringstankegang, ikke? Ved kvanteenergien. Det er, at jamen, du er enten i den her tilstand med en helt bestemt energi, eller i den her tilstand med helt bestemt energi. Du kan ikke være i midtertilstanden. Der er ikke nogen midtertilstand. Yes. Så det var sådan set det, der var til det.